Hej, jeg er Stine Eriksen fra Skaberlyst. Her hos Skaberlyst, der kan du få hjælp til at sy dit eget yndlingstøj fra bunden. Det kan du i vores online sykurser, i vores medlemsklub Sy Noter Studio og på bloggen, hvor der ligger en masse artikler om syning og mønsterkonstruktion. I den her video, der vil jeg vise dig, hvordan du laver et mønster til en halsudskæring, til en rund hals, og hvordan du undgår at falde i den fælde, som rigtig mange desværre falder i, når de laver et mønster til en rund hals. Så jeg viser dig, hvad du skal gøre for at være sikker på, at udskæringen rent faktisk bliver rund. Jeg vil også lige vise dig et tip til, hvordan du kan teste halsudskæringer nemt, så du ikke behøver at sy et helt stykke tøj fra bunden, bare for at finde ud af, hvordan en halsudskæring den klæder dig, og hvad du skal gøre ved den for at få den til at fungere, hvis ikke den helt fungerer fra starten. Og derfor har jeg hængt en prøve på ginen her, fordi det er nemlig tippet til at teste dine halsudskæringer. Det er simpelthen at sy sådan en lille bitte prøve, hvor du bare har det øverste af forstykket og det øverste af ryggen med. Så kan du hænge det over hovedet. Du skal have skuldrene selvfølgelig, så du kan lave hele halsudskæringen. Og så kan du nemt se, om det er en halsudskæring, der klæder dig. Og du kan nemt teste, om du skal have ændret det, have udringet lidt mere eller lidt mindre, uden at bruge en formue og en masse tid på at sy helt færdigt tøj med en halsudskæring, der ikke fungerer. Så i videoen her, der ser vi på runde halsudskæringer, som både Gine og mig har på lige nu, men du kan jo bruge samme princip til at teste for eksempel en rådhals og se, hvordan det fungerer for dig. Hvor kan være, vi skal tage den anden af. Og i en rådhals, der er det, du skal være særlig opmærksom på, hvor langt du kan få den ud på skulderen, og hvor højt du kan holde ud og have den op på halsen. Det kan også være, at du vil teste en V-hals. Så kan du lave sådan en model. Og der skal du være opmærksom på, hvor langt du kommer ned, og hvor rundt du laver de her. Jeg skal lige tage lidt rigtigt her. Hvor rundt du laver linjerne her i V-halsen. Så på den måde kan du teste forskellige halsudskæringer og lynhurtigt bare smække en ny over hovedet og se, hvad der klæder dig og justere i de her små prøver, inden du begynder at klippe i det rigtige stof. Men det vi skal se på nu, det er som sagt, hvordan du laver mønstret til en rund hals. Et godt sted at starte, når du skal lave en ny halsudskæring, det er at finde ud af, hvor i midt for linjen, hvor langt ned eller hvor langt op, du gerne vil have den nye halsudskæring i forhold til den, der er. Og her der tegner vi på et grundmønster, så der sidder den eksisterende halsudskæring helt tæt til halsen, så vi kan ikke gå højere op, vi kan kun gå længere ned. Men hvis du har en halsudskæring, der i forvejen er udringet, så kan du godt gå højere op midt for at lave en tættere hals. Her der tager vi altså udgangspunkt i, at vi laver en større halsudskæring. Så du skal bestemme dig for, hvor langt ned du vil have flyttet halsudskæringen midt for. Sæt en markering. Her der tog jeg 4 cm, og det vil være forskelligt, alt efter hvad det er for en halsudskæring, du tager udgangspunkt i, og hvad du gerne vil lave, hvad dit mål er. Så skal du også bestemme dig for, hvor langt du gerne vil have halsudskæringen ud på skulderen, og have det markeret. Her der kan vi sige, at vi gerne vil have den 3 cm ud, og igen, det er bare et tal, jeg lige finder på. Og bagpå, der skal vi også have tegnet ind. På skulderen, der skal du afmærke det samme, som du har gjort på forstykket. Og midt bag, der afmærker man ofte mindre, end det, man har gjort midt for. Og her, der kan vi tage 1 cm. Så nu har vi de punkter, vi skal have tegnet vores halsudskæring til og imellem. Midt for og midt bag, der skal alle halsudskæringer på nær V-hals starte vinkelret. Så læg linealen på, så du har den vinkelret midt for, og tegn 1 cm cirka ind på mønstret, så du ved, du har en linje her, der er vinkelret. Det samme gør du midt bag. For at tegne en helt vinkelret linje. Bare lige den første del af halsudskæringen. Og så skal du have forbundet de her punkter, og det er her, den klassiske fejl i halsudskæringer, den sker, fordi mange gør det, at de tager skulderpunktet her som det yderste punkt og tegner en rund hals derfra ind til midt for. Det, der kommer til at ske med den her halsudskæring, det er, at den bliver U-formet, så den bliver spejlet heroppe på den anden side af midt for-stykket.
eller er midt for, og giver sådan en U-formet halsudskæring. Det kan være fint, hvis det er det, man gerne vil lave, men hvis du gerne vil designe en rund hals, så skal du have mere runding på. Og det er nemmest at finde ud af, hvor meget runding du skal have på, hvis du gør det her lille trick, som vi gør altid, når vi laver halsudskæringer, og det er at lægge skuldersømmene sammen, inden du tegner din halsudskæring. Så du kan folde mønsterpapiret her i skulderlinjen på forstykket. Og så kan du lægge skuldrene sammen, så de passer sammen inde i halsudskæringen. Hvis der er indsnit, som der er i det her mønster, så vil de så ikke passe sammen ude i ærmegabet, men det er lige meget i det her tilfælde, fordi her der vil vi lave halsudskæring. Så nu kan vi overskue hele forløbet fra midt for, på tværs af skuldersømmen og til midt bag, og på den måde har vi hele vores halsudskæring, og det hjælper til at tegne et forløb, der bliver mere harmonisk, og som bliver rundt, og hvor halsudskæringen kan fortsætte i en fornuftig harmonisk linje på tværs af skuldersømmen. Og det, der sker her, for ikke at få et mærkeligt hak her på skulderen, det er, at så kommer halsudskæringen til at runde mere ind på forstykket her lidt frem foran skulderen, frem for at skulderen er det yderste punkt, som mange vælger at gøre det til. Og så får vi en rund hals, der følger den runding, der er på halsen på kroppen, mere end at den laver den her lidt kantede form, som U-halsen laver. Så den runde hals, den skal bue lidt mere ud mod ærmegabet, lidt foran skulderen, så det her bliver det smalleste sted på kroppen, lidt foran skulderen, og skulderen er lidt bredere. Og det giver en lidt spøjs vinkel her, helt oppe ved skulderlinjen på forstykket, men det er helt okay, der er ikke nogen regler om, at noget skal være vinkelret over skulderen. Det er kun midt for og midt bag, det skal være vinkelret, og så skal linjen være harmonisk og give mening i hele linjen fra midt for til midt bag, og det sikrer du altså på den her måde. Det var det, jeg havde til dig i dag. Husk at tilmelde dig vores nyhedsbrev og abonnere på vores YouTube-kanal, så er der mange flere synotterier på vej til dig. Jeg håber, du kan bruge den her video. Tusind tak, fordi du kiggede med.